Og så skal det handle om arbejdspladser med meget trendy frynsegoder. Goderne handler ikke om fri bordfodbold eller et fitnessabonnement. Nej, de her mennesker, de får lov til at lave godgørende arbejde i arbejdstiden. For nu vil vi ikke bare tjene penge, siger en ekspert. Vi vil også føle, at vi gør en forskel. Her kommer en hel palle med godgørende arbejde. Det er sivekort til Røde Barnet. Pallerne bliver kørt ind i kantinen hos forsikringsselskabet Skandia. Til hverdag arbejder folk her med at sælge og administrere pensionsordninger. Det er meget tid foran skærmen, det er også mange møder. Eller de bruger hele dagen på at hjælpe kunder, nej, lige præcis, der har en sundhedsforsikring i firmaet. Vi sidder og tager telefonen hele arbejdsdagen, og så booker vi nogle tider til speciallæger. Men en gang om måneden er opgaverne helt anderledes, og her i formiddag går timerne altså med at bunde girokortene fra Red Barnet. Tusindvis af girokort. Præcis hvad de skal bruge dem til, det er jeg faktisk ikke helt sikker på, men vi har i hvert fald brug for, at vi bunder dem i 250 styks. Sådan sparer Red Barnet mandskabstimer, som de i stedet kan bruge på at hjælpe nødstedte børn. Det giver jo lidt afveksling, altså man får lov til at prøve noget andet, og så er man sammen med sine kollegaer om nogle andre ting, end det man plejer at være. Man møder nogle af de andre, og at man ved, at man gør en forskel, det tror jeg er enormt vigtigt. Når sygeplejersker og afdelingsledere står side om side og pakker girokort, er det en del af en ny trend. For flere og flere virksomheder giver medarbejderne ret til at bruge arbejdstid på at støtte gode formål som et frynsegode. Det siger Tanja Ellis her, der har skrevet en bog om virksomheders sociale ansvar. Den mest knappe ressource i dag, det er arbejdskraft. Og de krav, som medarbejdere stiller i dag, det er nogle andre end dem, vi har været vant til. Så medarbejdere i dag, de vil gerne have mere end en god løn og materielle frynsegoder. De vil også gerne kunne se en mening med det, de gør. På Skandia har alle fra telefondamen. Goddag, det er Skandia. Til chefgangen. Ja, hej, det er Peter Holm. Ret til at bruge 2 timer af deres arbejdstid om måneden på frivilligt godgørende arbejde. Vi kan se, at det er en god investering for os. Der er en investering i en øget medarbejdertilfredshed og et bedre image. For der er masser af god PR i at gøre noget godt. Det viser erhvervsikoner som Bill Gates fra Microsoft, der sammen med sin kone har lavet et fond til bekæmpelse af malaria og AIDS i Afrika. Og det viser milliardæren Richard Branson fra Virgin, som for nylig donerede $3 milliarder til at bekæmpe den globale opvarmning. De bruger deres penge på at gøre en forskel og gavner deres firmas image samtidig. Og ligesom milliardærerne vil mange almindelige lønmodtagere også gerne føle, at de gør noget godt. Jeg har fundet en rigtig god farve til det. Her hos Body Shop har de ansatte 2 dage om året til godgørende arbejde. For nylig tilbragte kvinderne her en arbejdsdag på et krisecenter, hvor de lagde makeup på de voldsramte kvinder. En luksus, der ellers er forbeholdt firmaets kunder. Det giver masser af energi, og du udvikler dig så også lidt personligt, for lige pludselig ser du, hvordan andre mennesker har det. En gave fra de ansatte til andre kvinder, der er ramt af livet, og helt i tråd med Body Shops filosofi om beskyttelse af menneskerettigheder verden over. Men også en del af en filosofi, der har skabt det grønne image, der er grundlaget for firmaets milliardindtjening. Følelser og penge går hånd i hånd. Indadtil der får virksomheden det ud af det, at de får gladere medarbejdere, ganske enkelt. Og udadtil der er det en måde at styrke virksomhedens image på, så man både kan få dels glæde og flere kunder, og også mulighed for at tiltrække nye medarbejdere. Her i Danmark er Novo Nordisk også på banen. Her kan medarbejderne få fri til at deltage i sund kostkampagner i folkeskolen, hvor de både hjælper børn og lærere og formidler viden om diabetes. Og så er der Skandia. Her vokser bunkerne af bundet girokort, mens kollegerne hyggesnakker til sommerfesten om firmafesten og sommerferieplanerne. Det bliver helt vildt. Kombinationen af samvær med kollegerne og en god gerning af brændstoffet her. Jeg glæder mig til det i dag. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god dag. Altså normalt er det ikke noget, jeg sådan havde meldt mig til. Og så kan man sige, at jamen, man får det inden for døren på sin arbejdsplads, så er det nemt at gå til. Sådan! Ved frokosttid skal kantinen ryddes. Kollegerne er godt halvvejs gennem Red Barnets girokort. Vi når ikke det hele dag, så vi må bare tage en chance her. Arbejdsholdet må mødes igen en anden dag til endnu et par timer i den gode sags tjeneste. Og på virksomheder som TDC og Microsoft kan man også få fri til at gøre godgørende arbejde.